så skal Horsens ud af egen forsvarszone. Mathias Sanke Jørgensen er blevet fremme. Falk, Tutu, Augustinsson, masser af spillere med i det bagerste område. Santander gør det igen for FC København. 1-0. Spillet godt 13 minutter. Han går ind og forsøger at bryde hans løb, men han springer simpelthen for højt. Teknisk direktør her i FC København, der har været på plads på stadion og set den kamp. De andre bare her kan se Cornelius drøner afsted for Falk med centralt. Det er en lang løb af Cornelius, og Rasmus Falk med. Og Santander med modsat. Cornelius lægger den ud til Peter Andersen. Det er flot. Som scorer sit andet mål for FC København. Og det er meget, meget stort overblik. Andreas Cornelius, der er lige ved at løbe i blik. Ja, både klar på indlæg, men også på afslutninger. Her får han endelig løn for lidt af de mange meter, han løber. Fortsat Horsens orkestreret i det her 4-1, som de også kom ud til opgøret med. Augustinsson, Tutu. Også de to har godt samarbejde. Indlægget ind mod Andreas Cornelius. Tager den ned i første omgang og hamrer den utageligt ind bag Clark. Så er de på tavlen, FC Københavns angriber. Kan simpelthen ikke nå at hæve armene hurtigt nok, amerikaneren. Den der tæmning, den er rigtig stærk. Peter Ankersen. Rasmus Falk kan skære ind i Horsens straffesparksfelt. Cornelius skarpt frækt træk tilbage til Falk. Ja, altså vi ser nye sider af Andreas Cornelius. Små væver, temposkift og fodfinder. Ja, det var flot. Santander ligner en, der meget gerne vil sparke Peter Ankersen. Det er Santander, der måler skridtene af. Matic står meget stille. Så går han hen mod bolden, Matic. Kommer så en bue rundt, det bliver Santander. Er det tunge drøn? Og han er fuldstændig pacificeret derinde, Steve Clark. Santander. Han er i gang med en stil. Ja, det er flot. Der må jeg så være efter målmanden. Altså selvfølgelig er det målmandens side. Han skal ikke begynde at spekulere, at Santander ligger over i det lange hjørne. Ud af skruet fra Augustinsson. Tæt trafik og folk, der stumler. Pavlovic! Ja. Nu lykkes det for Andrea Pavlovic. 5-0 til FC København. Det kan godt være, det er et mål, der ikke har nogen afgørende betydning, men det betyder alt for Andrea Pavlovic. Tunnel på Steve Clark. Ja, han vil også ærge sig over den der. Men det bliver den rette dag. De står stærkt. Ja, de har jo været solide på mange parametre. Nu får de så tingene op på måltavlen. Og kæmpe brøl faktisk. Den lander ikke blødt på maven, denne her kamp. Kæmpe brøl fra tilskuerne, der honorerer en overbevisende 5-0 sejr for Ståle Solbakken. Og